Hej YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag skal vi høre en ny plade fra Carl William Freaking. Jeg er meget spændt på at høre den nye plade. Den udgav den der ret fantastiske single, Ren, for cirka et års tid siden nu. Så får vi den her plade nu. Altså, jeg husker da så som om, at der var et eller andet album-tease dengang. Jeg ved ikke, om det her er ligesom en version af den plade dengang. I don't know. Det er også sådan set ligegyldigt. Nu skal vi høre den her nye plade, hvor at, jeg var ret vild med singlen. Det var det, jeg ville sige før. Som, hvor han ligesom dyppede tæren lidt i noget hip-hop og noget trap og sådan noget også, som var nogle af de lyde, han ligesom bragt ind i sådan en anden moderne cutting-edge R&B-pop-genre der i starten af 10'erne-agtig, med også med singler som Rammer Perfekt og sådan noget, ikke, som har lidt den der vibe. Den her omgang er det jo selvfølgelig Robert Jenne, i hvert fald på singlen Ren, som giver det et virkelig moderne, frisk pusk. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvordan han ligesom går længere ned i den lyd, eller om han også har nogle af de andre lyde, som man plejer at hive op, som er sådan noget funky popmusik, ikke, som man har lavet meget af de seneste 5 år eller sådan noget. Men ja, jeg er sindssygt spændt på at høre det. Jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg tænker bare, vi skal hoppe ud i det. Og forresten, så er der jo både en feature fra Artie Artie og fra Kit og fra Anton Edvard senere på pladen også. Sindssygt spændende featurevalg. Men ja, lad os prøve at høre det. Første nummer hedder Ikke Endnu. Den producerer Robert Jenne. De så sådan, jeg snublede over ordene, men det flyder i mit blod, du kan ikke spore det. Hvis tiden gik i stå, havde jeg alt, hvad jeg skulle bruge. Det kan du være sikker på, men det gør den heldigvis ikke endnu. Hvis tiden gik i stå, havde jeg alt, hvad jeg skulle bruge. Det kan du være sikker på, men det gør den heldigvis ikke endnu. Selvom mennesker, de ser raske ud, så har de nok en tid. Der skubber det til siden, snupper noget af dit tid. Gik i stå, havde jeg alt, hvad jeg skulle bruge. Det kan du være sikker på, men det gør den heldigvis ikke endnu. De fleste ting, jeg ejer nu, er ting, jeg aldrig vidste, jeg kunne. Jeg snakker ikke om overfladen, du hører mig aldrig nævne en krone. Tak til min mor også, tak for, du troede på. Hvis tiden gik i stå, havde jeg alt, hvad jeg skulle bruge. Jeg okay, ikke nu. Første nummer her. Altså igen, jeg synes virkelig, vi rammer noget virkelig nice sådan æstetik her. Vi har den her sindssygt lækre trappet produktion fra Robert Jenne her. Og Carl er, altså jeg vil sige, det her det er endnu mere rappet end faktisk end det, vi fik på singlen. I hvert fald i momenter, hvor han også bare sådan har sådan lidt en flex-energi, han siger på et tidspunkt eller andet med. Du hører mig aldrig nævne nogle ting, jeg flexer med, men hvis jeg har lyst til det, så kunne jeg fortælle for eksempel, at jeg kunne gøre sådan her, jeg kunne tage på ferie der, jeg kunne give min mor en gave, eller jeg kunne se, hvad han sagde. Nu har jeg ikke lige teksten her, den fandtes ikke på Genius lige nu, når jeg optager det. Så det er meget sjovt at sådan høre, at han også tapper ind i sådan noget lyrisk, noget hiphop her, som er ret fedt. Altså, det er meget solid åbne her, så det tænker jeg håber, måske, i hvert fald, jeg tænker, at det er sådan lidt en meget fin forsmag på, hvad det er for en slags plade, vi skal til at høre. Så det var cool, og han gør det sgu meget godt med det der sådan sungende rap, altså, og det, som jeg også synes er så fedt ved Carl William, det er netop hans vokal, som virkelig er enestående. Den er så dejlig, ikke? Akrobatisk, men også sådan der en meget sjæl i den, der er meget sjæl i den, og han har også en enormt stærk teknik. Altså, det er som om, han er var født til det her. Altså, nogle af de der sådan helt tidlige YouTube-klip med ham, hvor han også synger. Altså, det er virkelig, han er virkelig skabt til det der. Altså, han har en så original lyd. Jeg er hervild med det, og det har altid været faktisk. Meget cool åbner. Det kan godt være, at hvis vi hører lidt mere, så er jeg måske lidt mere på røven over det, men jeg synes, den er meget sådan solid åbner her. Jeg synes ikke, den er fuldstændig magnificent. Der var sådan en lille vokalsample, der sådan var pitchet op. Et eller andet, som også i lovproduktionen. Det tænker jeg, en af Robert Jennings egne samples. Det går de jo at lave også. Yes, lad os tage næste nummer, som er tilfældig, og det er så featuring Artie Artie. Den har jeg teksten til, så det håber jeg, kan få lidt mere mening ud af det. Lad os prøve. Prøv bare at holde mig i støv, prøv slet ikke at mase mig på. For der må være mange, der har prøvet på det samme, og det er let at forstå. Gennem dig, jeg er her kun for det bedste. Prøv bare, du tænker på det samme en gang imellem. Måske du bare svært ved at fortælle. Forsøger bare at korte lidt i møde, men det er svært, når du står stille. Kan ikke se i dine øjne, hvad det er, der gør du i kvind. Ved jeg, at din chance vil være enig. Du giver så meget mening. Du tror nok bare, at vi er lidt for forskellige. Men vi to har ikke mødt hinanden tilfældigt. Ja, vi to, vi giver mening. Ligesom sukker ned i tæen. Ligesom rav op i systemet. Men vi mangler bare ene. For vi to, vi giver mening. Som er pisset ned i sneen. Som er skændes, hun er ene. Håber du tænker på det samme en gang imellem. Måske du bare svært ved at fortælle. Tilfældig
Fedt nummer, synes jeg. Meget fedt sådan UK Garage nummer her fra Robbie Yenne produceret. Jeg synes, det er nice. Meget sådan en fin lille forelskelsesnummer, hvor man er måske sådan usikker på, om den anden har lidt de samme følelser for en, som man har for vedkommende. Meget cute. Arty tabede meget godt ind i den der lyriske fokus, synes jeg. Jeg går lige den der, hvad han sagde noget med, at vi tog giver mening ligesom at pisse ned i sneen. Så er der noget boys-energi, der går ud der i hvert fald. Det var fedt. Jeg synes, det var super catchy, sådan der velproduceret. Igen, jeg er sådan ikke helt op at ringe. Jeg synes, det er ret rimelig solidt, det her. Men jeg er ikke sådan helt op at ringe endnu, i forhold til, jeg er ikke blevet blown away. Men altså, den her var også... altså, de der, Robert Yenne er virkelig god til at producere trommer, det har jeg talt om det her før. Men de slår altså hårdt, de der, altså særligt nogle af de der hi-hats, og også nogle af de der kicks selvfølgelig, og deres lille trum også, deres snæres, de sidder fandme lige skabet hver gang. Det er de bare dygtige til, det må man bare sige. Jeg er meget imponeret over den måde, de producerer på. Ja, men det var super catchy. Jeg kunne godt lide Carl Williams omkvæd også. Men vi to har ikke mødt hinanden tilfældigt. Den linje kan jeg godt lide. Ikke? Det er meget sådan romantisk vending. Meget scene, synes jeg. Så lad os bare hoppe videre. Jeg er meget spændt på at høre videre. Næste nummer hedder A. Der er altså ikke tekster til så mange af dem, desværre. Føler mig færdig, når du går din vej. Begge mine øjne blandet lige på dig. Please, ikke forvirre mig, jeg er lige midt i nøjer mig. Luk mine øjne, når jeg er helt tæt på den. Kom lige tilbage, jeg er ind. Det du får mig helt derude, hvor jeg ikke troede kunne. Helt derude, hvor det ser bare på. Har ikke en sen gang, du dukker op så tit, yeah. Der er ikke noget, jeg ikke må dele med dit. Undskyld, det var A. Ja, okay. Jeg var ikke lige så tosset med den der. Det var som om, der var et eller andet med... Det var som om, produktionen var en lille smule for bare bones på en eller anden måde til mig. Og så var der også noget med de der hi-hat-lyde der, som bare fyldte lidt meget, synes jeg, måske på mixet. Nu har jeg jo lige siddet og rost deres måde, at Robbie Yenne producerer trommer på. Men lige her var jeg faktisk ikke nødvendigt så tosset med det. Der er sådan lidt sådan en bossa nova-flow til det her nummer også. Ja, yeah, I don't know. Det var som om, produktionen var lidt for, en måde, lidt for bare bones til mig. Men jeg kunne meget godt lide hooket, altså det var meget cool. Når først bassen kom ind der, og der var lidt mere umf til hele arrangementet, så var det ligesom om, at sangen blev løftet lidt. Og jeg fanger også lidt nogle kærlighedstemaer igen her på A. Nej, ikke helt lige så tosset med den der. Jeg synes, det var lidt for barebones produktion. Men alright, lad os bare til næste nummer, som er Sys Selv. Mist mig, jeg kan kvist for langt. Kunne ikke holde det. Kan ikke engang helt rigtigt forklare det selv. Der er for langt derhen. Gør din kærlighed blind. Hvad blev der, det de sagde? Du gør min fejl, okay. Du griber mere om dig selv. Du kommer helt perfekt også. Så hele på plads. Her er mit hjerte, her er mit blod. Så brug det ordentligt, det er vi to om. Okay, Sys Selv. Det kunne jeg tænke rigtig godt i den der meget R&B'et, ikke? Altså, så får vi rammer, vi er noget... Jeg har ikke lyst til at sige klassisk Carl, fordi det er en eller anden, på en eller anden måde mere klassisk R&B'et, sådan her 3/4 tempo nummer her. Og så sådan, du ved, bliver det lige pludselig meget moderne, synes jeg, når vi får de her Robert Yenne trummer her på en sådan 3/4 produktion med nogle sindssygt lækre vokaler fra Carl William her, så den der falset, han kan fyre omkødet, ikke? Altså, så synes jeg bare, han viser dominans i forhold til at sådan vise, hvor teknisk overlegen han er i forhold til rigtig mange sanger derude lige pt. Specielt på dansk. Altså, når jeg ikke ser selv. Altså, jeg kan ikke engang komme i nærheden af det, vel? Men det lød virkelig, virkelig, virkelig godt. Hold nu kæft, mand. Wow, mega lækkert. Igen har vi sådan lidt kærlighedsnummer her. Jeg fanger lidt nogle kærlighedstimer på mange af de her numre her. Det var ret tosset med det der særlige produktion, og Carl William passer perfekt om på den her. Lad os bare komme videre, mand. Næste nummer, det er tæt på, og det er featuring Kid. Og indtil videre har der kun været Robert Yenne, har produceret alle sangene. Skal se, her er der også sådan, yes. Jeg bakker ud, når I er tæt på. Derfor, min kreds, den er ved at være knap så stort. Med min side siden startet. 7 år dyb, og vi først i går i gang. Ikke under min. Der har været en del ting på det seneste. Plejer at sidde som over alting. Nu triller jeg med laveste belastning. Jeg bakker ud, når I er tæt på. Derfor, min kreds, den er ved at være knap så stort. Der er ikke nogen, når du ned og skrab bunden. Sæt pris for de folk, der spurgte. Solg min ulle, så jeg ikke ser tiden, de spiller. Tiden løber hurtigt, 10 hit, de kilder. Det blev tæt som en loge.
ordner alt det, vi drømte om på posen ses. Pladser som alting. Jeg bakker uden at lide tæt på. Derfor, min kreds den er ved at være knap så stor. Syv og dyber, vi først lige går i gang. Yes, tæt på. Fedt, mand. Sindssygt fedt nummer. Sindssygt fedt omkvædet fra Carl her. Det er fedt at være tæt på, derfor min kreds er gønner så stor. Ja, jeg kan ikke lige synge det helt, men, men sindssygt lækkert. Meget, meget, meget tosset med Carls igen. Sådan her. Han taber totalt ind i noget, sådan noget ethos, noget hip-hop ethos her. Ret grinerende hører ham på. Så det er noget med at have en tæt cirkel her, ikke? Og være, ligesom være selektiv omkring, hvem man ses med. Fordi der er mange, der bare er der, fordi man er succesfuld. Der er ikke så mange, der er der, fordi at de ligesom nyder den personlige relation, eller godt kan lide den personlige relation, ikke? Og så er det meget fedt at Kit med på, som jeg også ved har været en stærk støtte af Carl. Det nævner han også på ren, synes jeg, jeg kan huske. Altså Kits vers er sådan lidt lollet, synes jeg måske nogle gange, hvad der han siger. Noget med tid løber hurtigt, tihi det kilder. I don't know. Altså jeg ved ikke helt hvad Kit prøver at sige. Altså så måske han ikke helt taber ind i den samme energi, men det er meget sjovt. Jo, han nævner også noget med en loge og sådan noget. Måske lidt, I don't know. Men han rappede meget cool, Kit. Altså han har vist sig at blive lidt bedre sådan rapper. På det seneste, også med den seneste ting, han udgav, hvad den hed. En af de der for nylig. Men sindssygt lækker omkvædet fra Carl, jeg er herre stor fan af det. Jeg er fedt at høre om det der. Det er bare sjovt sådan der. Altså, han har lavet sådan noget funky popmusik de sidste 5 år, og så går han rap på den igen her. Det er meget cool. Og så nævner han, at han siger også, at vi har været syv år dyb. Jeg tror at måske, at over det lidt for længe, har William været aktiv. Jeg føler jo, at han har været her altid. Eller ikke altid, men sådan... Siden jeg startede med at være meget interesseret i musik. Men først, hans første album kom ud i 2014, kan jeg se. Og jeg tror også, han har udgivet nogle ting i 13 og sådan noget. Så når jeg siger starten af 10'erne, så mener jeg måske fra 13 til 15. Og det passer, så er vi jo midt i 10'erne, så lad mig lige rette det. Ja. Men sindssygt fedt nummer her, jeg forstår fandme det der. Nu kommer Ring. Yeah. Jeg kunne se tiden arbejde imod mig. Havde ikke meget mere plads i mit hoved snart. Nu jeg ved at være ren i mit indre. Jeg kan se Gud kigge gennem vinduet. Og hun siger, at det eneste, der mangler, er mit hjerte har brug for et indbrud. Men jeg er sikker på, de fleste kunne lide det. Og jeg er sikker på, de ikke tør sige det. For de fleste er stille, når de synes noget. Derfor jeg vil gøre tingene alene. For det her, det var ikke min mening. Nu jeg ved at være ren i mit indre. Jeg kan se Gud kigge gennem vinduet. Se mit hjerte har brug for, mit hjerte har brug for, mit hjerte har brug for et indbrud. Yes, ren. Stadig fantastisk nummer. Jeg har ikke så mange nye roser og skyde at kaste efter det her sang. Jeg har snakket om den i en holdfuld gang, føler jeg, efterhånden på den her kanal. Men jeg er vild med den. Jeg synes også, de er fede, de der sådan, klokker, som minder mig lidt om nogle af sangene fra Artie's plade Idiot. Ikke? Det må jo også være en sang, der er produceret af Robbie Ender også. Det er godt at skrive, tror jeg nok. Men også de her klokker. Ikke? Det er så fedt. For de fleste er stille, når de synes noget. Derfor jeg vil gøre tingene alene. Ja, men det er sindssygt fedt nummer der. Og det er virkelig, virkelig dejligt at høre det igen. Så lad os bare komme videre til Comfortable. Som er vel den første sang, som ikke er produceret af Robert Jenne her, skal vi se. Ja, den kommer her. Evig høj, i mig selv, i min sjæl. Tidligt op, jeg prøver bare at leve. Du må fortælle, hvordan jeg gør, for kan jeg ikke se det. Kan ikke gøre mig for mig selv og min sjæl. Mig selv. Lov mig ikke at blive for comfortable. Så comfortable. I mit øs. Tæt kontakt, ene mand, be my guest. Kan ikke gøre mig for mig selv og min sjæl. Mig selv. Lov mig ikke at blive for comfortable. Så comfortable. Så comfortable. Vi har sine følsomme år. Derfor jeg holder mig vågen. Det er umuligt at forklare. Og kan sige en sjæl så fri. Okay. Det var Comfortable, som også er en single, der kom ud. Jeg har ikke sådan fået tjekket sindssygt meget på den her, siden den udkom. Jeg er ikke så vild med den her produktion. Altså, jeg synes måske, at det også er sådan lidt spidsbøjst at så lave en plade her, og så har du en... Jeg tror faktisk, resten af sangene også er Robert Jenne produceret. Så lave en plade, hvor alle... og det også Emil og Asmus her længere nede på... Men hvor alle sangene, undtagen en enkelt, har ligesom en producer, eller sådan næsten en producer. Og så smider sådan en lidt... Altså, den stikker meget ud, den her nummer, ikke, i forhold til resten af... Det er som om, den ikke helt passer ind. I hvert fald også i forhold til sådan, jeg tænker, hvad det er for en æstetik, Carl godt vil have gået med. Eller hvad for en æstetik, jeg føler, at pladen ligesom formidler, så stikker den her meget ud, ikke? Jeg synes, der er noget meget sjovt sådan en lyrics, noget med, han siger med helt mig selv og helt nasal, siger han et eller andet tidspunkt, det er ret sjovt, han har en meget nasal vokal. Men jeg er ikke så vild med den her sådan lidt house produktion. Jeg synes også, særligt i omkvædet, så bliver det meget sådan, altså det bliver rodet og sådan mudret i produktionen. Altså det lyder bare som sådan en sådan bølge af lyd,
der rammer en, hvor der ikke sådan, det er lidt svært at sådan sætte pris på alle, du ved, og ligesom differentiere elementerne fra hinanden og sådan noget. Det bliver meget sådan mudret sammen. Men det, altså det er et fint nok nummer, men jeg står ikke helt bag valget om at punkt 1 at komme den på pladen, og punkt 2 sådan produktionssammensætningen der, den er ikke helt skarp nok, synes jeg, i hvert fald i forhold til mange af de andre produktioner på pladen også, ikke? Men ja, alright, altså, sådan er det jo. Vi tager næste nummer, som er mere som, og det er med Anton Edvards, og den er også Emil Harm og Asmus, så der er altså 2 gange producer duos på her, vi prøver at høre. Jeg troede, at jeg skulle vise dig verden. Del den her tid med nogen. Slet alt, der gik imod. Forlæns mistet. Burde nok bare have vidst det. Troede, at du kunne se mig, men nej. Jeg troede, at jeg skulle vise dig verden. Del den her tid med nogen. Slet alt, der gik imod. Nu føles det her mere som. Jeg ikke rigtig virker mere som. Al min fokus har forladt min krop. Jeg erkender. Jeg passer på dig ligesom statuetter. Lidt ærlighed er noget, vi begge fortjener. Og jeg prøver at sætte et godt eksempel, så før du ikke skal vælge. Nu føles det her mere som. Jeg ikke rigtig virker mere som. For det til, virk så let. Pas nu på, ikke mist dig selv. Står her stadig, selvom du ikke er. Jeg tror det er bedst, jeg ikke er ligesom dig. Det du sagde udenom. Lige nu ser jeg en, jeg slet ikke kan kende. Okay, mere så. Meget cool. Det var nice. Jeg går lige sådan specielt et øjeblik, hvor at vi har Anson Edvards som feature her, og så når han ligesom kommer på nummer, så bliver produktionen forandret sig også en lille smule, så den passer mere til ham på en eller anden måde, sådan der meget sådan meget raffineret lige pludselig, hvor vi får nogle baggrundsvokaler, som Anton også har indspillet, kunne man høre, så bliver det sådan lige pludselig sådan pop-procenten bliver lige skruet op med sådan 15-20%, og det synes jeg var ret fedt. Og sådan lidt mere sådan bitter nummer her, hvor jeg føler, at Carl og Anton ligesom synger om, at den her kvinde, hun har ligesom efterladt dem lidt ud i kulde måske, men han har ligesom givet hende noget, hun har ikke grebet, hvad det siger noget med, hun har ikke grebet den idé, de kom med om den her kærlighed eller noget. Det er som om, at den her fortælling om det her forhold er ved at krakulere lidt her mod slutningen måske. Men jeg synes, det var fedt. Jeg kunne rigtig godt lide produktionen også tit. Og mega fedt, den sådan lige har de der små skift, hvor Anton kommer på. Det synes jeg er meget fedt. Mega godt set sådan der, fordi at han har meget sådan rendykket poplyd, Anton Edvards, ikke? Og det kompenserer de altså lige for. Og så lige når han kommer på, så bliver der lige skruet lidt op for noget fløde på en eller anden. Det er ret grineren. Sjovt lige det manøvre der. Lad os høre det sidste nummer, som er selvmedicinerende. Den kommer her. Trist er mit hjert, føles lidt som plastik. Synd fordi jeg kunne have været fantastisk. Selvmedicinerer lidt ekstra. Se mig veldrund, prøv at undgå selvmord. Kan mig. Ikke noget med os, det kan mig, yeah. Giv mig lige 2 bare for at slappe lidt af. Prøv at bare spare sammen til en hel fridag. Okay, selvmedicinerende. Jeg synes, det er meget cool nummer. Igen sådan en 3/4 trap nummer her, det er meget cool. Det går meget hurtigt også. Og Carl ligesom nailer i hvert fald sit flow på versen helt vildt godt. Det bliver sådan meget teknisk lige pludselig. Der var et eller andet med sådan de der klaverakkorder, som er meget sådan vandet i det, som var sådan lidt dominerende i mixet sådan i nakken her, hvor jeg virkelig følte, at det blev meget sådan en dæmper på resten af lyden der. Jeg ved ikke helt, man skal forklare det, men det var malerede lidt for meget, specielt i versene. Det er som om, at Carl blev skruet lidt mere op for i omkvædet. Men lige i versene, der var der som om, at det var sådan, det blev lidt for, det var lidt for meget tæppe hen over hovedet på en eller anden måde. Det er en virkelig mærkelig beskrivelse det der, men det var sådan lidt det, jeg følte. Men jeg synes også, det var helt udmærket over. Men ja, alright, cool. Det var den her lille plade her, Ren. Hedder den jo også. Altså, jeg vil sige, du ved, der er nogle af tingene, som jeg ikke er sådan helt enig med. Altså, sådan kom comfortable ind her. Men generelt synes jeg, at Carl brillerer, og hans features er faktisk rigtig gode. Måske lige Kit manglede lige et ekstra niveau der. Men hans features er virkelig gode, og produktionerne er generelt virkelig nice. Altså, det er måske en lidt endimensionel oplevelse, sådan, hvis jeg skal høre den igen og igen og igen, den her plade. Det skal jeg jo. Men altså, jeg synes, der er noget meget single power på nogle af dem. Men jeg kan også godt samtidig lide, at du ved, at vi har et ret tæt samarbejde mellem Robert Jenne og Carl på den her. For jeg synes virkelig, at hans vokal og hans sangskrivning komplementerer deres produktioner helt vildt godt. Så det er også en fornøjelse tit,
Men der var alligevel sådan en lille smule, det kunne man kunne se op en lille smule indimensionelt. Jeg ved også, at Robbie Ian er god til at lave andre slags ting. Det er som om, de har sat sig til én ting her, og så ligesom gået med det. Det er som om, der er lidt blevet fuldt en opskrift, måske lidt for meget på visse numre. Altså, det synes jeg måske godt, man kan høre. Men jeg, sådan, altså, jeg synes, det lød cool rigtig meget af tiden. Og jeg kunne rigtig godt lide den der mere som her mod slutning. Og synes jeg også var virkelig fed. Også tilfældig med RDR, det kunne jeg også rigtig godt lide. Så der er mange sange, jeg kommer til som jeg videre at høre igen. Men jeg måske håber på lidt mere, sådan i forhold til, også fordi den er sådan lidt kort. Så vi har 9 sange her, jeg kender 2 af dem i forvejen, så er vi 7 sange lige pludselig. Så er det lidt kort en ny plade. Han kunne sikkert føre nogle interludes ind eller sådan noget. Det virker heller ikke som om, at det virker som om i forhold til, at du ved også at skabe et værk, så er den mentalitet, der måske gået lidt tabt i den her omgang, fordi at det virker bare som om, at okay, vi har det her tætte samarbejde mellem Carl og Robert Jenne, og så skal det ligesom være fremdriften, det skal ligesom være den røde tråd på albumet. Det synes jeg er fint nok, men man kunne godt have kredset lidt mere om at gøre den her sådan lytteoplevelse fra start til slut lidt mere, give det lidt bedre flow, fordi vi har bare sådan, så kommer der en sang, og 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 du kan godt bruge lidt til at, du ved, lidt lim imellem nogle interludes, eller noget, du ved, nogle transitioner, eller et eller andet. Det er sådan, det er ikke rigtig bekræser om det som et albumoplevelse, mere som en, her har vi en kollektion af sange, som vi har lavet sammen. Det er sådan lidt mixtape-agtigt i virkeligheden. Jeg ved ikke, om det er den slags mentalitet. Hvis jeg skal høre den her igen som plade, så har jeg brug for noget mere, sådan, der gør det til en god lytteoplevelse. Men jeg synes, at det er cool. Altså, jeg er ret tosset med mange singlerne her, eller mange sangene på pladen. Ja, det er det, jeg har sådan umiddelbart nu. Og så når jeg har tænkt lidt mere og hørt pladen lidt mere, så står der så en karakter herover på en skala fra 1-10, som jeg ligesom er min endelige vurdering på Ren fra Carl William. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre om, hvad du synes om den her nye Carl William-plade nede i kommentarfeltet. Kunne du lide den? Kunne du ikke lide den? Hvorfor? Lad mig høre om det hele. Jeg vil rigtig gerne læse det. Kunne du lide videoen, så husk jo at like. Der bliver jeg fyrsteligt glad. Og kunne du ikke lide videoen, så må du også gerne dislike. Det er fandme også helt ok. Og så ses vi lige med til noget gilly. Noget gilly. Man skulle være et skarn, hvis man ikke startede dag med noget gilly i morgen, for eksempel, ikke? Så det glæder mig til. Det er godt, guys. Vi ses. Ha' det godt. Adios. Nu er jeg ved at være ren i mit indre.